negativ. Som en helt unik event. Hvordan? Så det var dejligt at komme i bilen her. Hvad har vi i dag? Det er onsdags. Og så, ja, det gik jo rigtig godt til qualifying, så et lille rigtig puslespil af events. Det er rigtig god forberedelse, kan man sige, som vi har i farten. Igen hedder